Godt. Det var tarmsymboler. Lad os tage hydrogen. Hydrogen, og jeg snakkede i går om, at vi laver orbitaltilnærmelse, så betyder, at vi skriver vores mange elektron-bølle-funktion bare som et produktfunktion, eller et antisymmetriseret produktfunktion, som vi nærmest gør, hvis vi bare bruger en slæderdeterminant. En slæderdeterminant, som er så i princippet et produkt af spinorbitaler og alle mulige permutationer. Og de spinorbitaler består af normale, rumlige orbitaler og spinfunktioner. Så hvor kommer de der rumlige orbitaler fra? Og de kommer fra de der enelektron-ligninger, som vi får for eksempel Hartree-Fock, hvor vi har den operator for en elektron. Og dem skal der differentialligninger også, dem skal vi løse. Og vi løser dem ved at ekspandere de der molekylorbitaler i en kantesatte funktioner. Så vi typisk kalder atomorbitaler, i hvert fald her i kurset, og når I bliver lidt større og kommer ud i, hvor du rigtig laver computational chemistry, kalder man bare basisfunktioner. Og den ekspansion skulle i princippet være uendelig. Desværre. Fordi sådan et endeligt sæt af rumlige funktioner, altså en fuldstændig sæt af rumlige funktioner, er desværre bare uendelig stor. Derfor er vi nødt til at skære af et eller andet tidspunkt og sige, okay, vi tager kun så mange atomorbitaler eller basefunktioner som basis. Så vi laver en ekspansion af vores MO-orbitaler i en sæt af basisfunktioner eller atomorbitaler, hvad man nu vil kalde dem. Som sagt burde i princippet være uendeligt, men det kan vi ikke gøre, så vi slutter med et eller andet antal M. Og der vil vi i hoveddelen af kurset lige nu gøre, at vi bruger det, man kalder en minimal basissæt. Og det gør også, i øvrigt også Timmys program. Er det ikke rigtigt? Du har en minimal basissæt i din målkalk. Ja. En minimal basissæt, og det betyder, man tager lige så mange atomorbitaler, som der er besatte skaller i de atomer. For eksempel for kulstof vil det være 1s, 2s og 3 2p-funktioner. Alle tre. Så hvis en skala er delvis fyldt, så tager man alle med. Og alle de billeder, som vi tegner, det bygger på det her. Så hvis jeg nu har H2, så består min basesæt her ud af 1s orbitaler på hver af de to hydrogenatomer. Så jeg har to basisfunktioner. Her, så M er lige med 2. Hvor mange molekylorbitaler får jeg så? Mikkel? 1. 2. Hvis jeg har 2 basisfunktioner, kan jeg få 2 molekylorbitaler. Nu har molekyler, det er jo endelig H-symmetri. Så hvad for to mulige, og de molekylorbitaler skal helst opfylde symmetri i molekylet. Så de skal transformere ligesom irreducible repræsentationer. Så hvis jeg nu har min atomorbital 1s på en, siger, jeg har hydrogen A og B. Jeg har 1s på A, og så har jeg en 1s på B. Ja, atomorbital kan man godt spare mig. Og jeg har det uendelige H-symmetri. Hvad for muligheder har jeg så, hvordan jeg kan kombinere de to? Rasmus? Ja. Jeg har kun plus eller minus mulighed. Med lige store koefficienter. Fordi hvis koefficienterne ikke lige store, så kan de jo aldrig opføre sig ligesom det over en H-symmetri. Fordi der er den, som Emilie sagde, var der Emilie, den horisontale spejlplan. Så hvis jeg spejler den funktion
den bliver overført i den anden. Altså alt hvad der var her, kommer jeg derover. Og så skal du have den samme værdi, allerhøjst en forskel i fortegn. Godt, så jeg har plus og minus kombinatoren. Hvilken er den bindende af de to? Jeg venter lidt længere. Det er... Hvilken er den bindende? Ida. Det er plus... Hvorfor? Hvorfor er plus den bindende? Idun? Hvis jeg nu tegner den her med foretegn, er foretegn, som den funktion selv har, og så foretegn er den her. Så er den bindende, altså den med pluskombination, der har de to det samme foretegn. Så der har de en konstruktiv interferens, de har en positiv overlap. Så det er den, bindende. Bindende. Hvad vil man kalde sådan en orbital? Mikkel? Ja, er det nu G eller U? Skal vi have G eller U? Jonathan? Vi skal have G eller U, ja. Og den er gerade, fordi... Hvis jeg starter et eller andet, hvor er inversionscentrum er her. Hvis jeg starter et eller andet punkt her, og så spejler det jo punktspejling gennem inversionscentrum, så kommer jeg derhen, og hver foretegn der, det er den samme som var her. Så det er gerade. Den er gerade. Det var pluskombinatoren. Det er plus. Minuskombinatoren. Der er jo minus form B, så der skal jeg have en anden foretegn her. Er den bindende, antibindende eller ikke bindende? Lili? Den er antibindende, fordi hvad har jeg her i midten? Jeg har en knude plan rent faktisk. Helt Charlotte? Ja. Eller kan vi vente til vi kommer til hydrogenfluorid? Den er antibind, fordi mellem de to atomer har jeg nu en knudeplan her. Wellefunktionen skifter foretegn. I øvrigt, så den er antibindende. Hvad er symbolet? Andreas? Det er sigma u, fordi hvis jeg går fra her derover, skifter jeg foretegn, så den er ungerette. Ja, Andreas? Ja, godt at I spørger om det. Nej, godt at I spørger om det. De der, de betegnelser er i princippet de betegnelser af de irreducible repræsentationer fra punktgruppen. Bortset fra, jeg mangler det plus. Men det sagde jeg, den skal vi ikke, det plus skal vi ikke kigge på. Hvis I kigger, hvis I kigger i karaktertabellen for det er jo endelig H. Der står jeg til venstre, står navnet af de irreducible repræsentationer. Og det her er sigma g plus, sigma u plus, sigma g minus, sigma u minus, pi g, pi u osv. Og det er de navne, som vi bruger. Så de der er relativt entydigt. Det der er en sigma g, det er en sigma u. Nu laver jeg molekyl- og vital-energidiagrammer, hvor vi indtegner, hvor
energien af de der molekyleorbitaler ligger i første omgang. Og det er også det, hvad Jimmys programs fint der giver jer i rækkeføren, bortset fra, at den står på rådet i forhold til det, hvad vi gør her. Men ellers er det fint. Og så vil den der sigma g, den er bindende, har jo en lavere energi, og sigma u har en højere energi. Og hvis man nu har flere af samme slags, er det jo naturligt at begynde at nummerere dem. Og så kommer de der tal foran dem. Og det eneste, som er vigtigt i den sammenhæng, er, at man personligt er konsistent i sin nummerering. Men man kan godt, to forskellige personer kan godt have en forskellig måde at lave den nummerering. Og deres hjerner hører egentlig også til det. For i princippet den information, de to er forskellige, og den der er antibindende, det er der allerede. Hvis det GU er der ikke, så er det nogle gange nyttigt at sætte stjerner på, for at antyde, at det var et antibindende. Det er ikke strikt nødvendigt. Og det her er det egentlig ikke nødvendigt, fordi det ved vi alle. Sigma U er en antibindende orbital. Og jeg kan nu kalde dem 1 sigma G og 1 sigma U, fordi det er det første sigma G, og det er det første sigma U. Man kan også bare nummerere den hele gennem 1, 2 osv. Det vigtigste er at være konsistent med den nummerering, som man har valgt. Går der noget mere, jeg skal sige til hydrogen? Altså der er jo de ene elektroner, der er vores molekylorbitaler og deres energi. Og i nogle af de figurer tegner man så energien af atomorbitalerne ud til i siderne. For to atommolekyler kan man gøre det i siderne. Hvis man har flere atomer, så gør man det alle på en side, for eksempel. Så her kunne jeg skrive H og H, og her har jeg så H2. Der er orbitalenergierne af molekyler, og så kunne jeg skrive atomorbitalenergierne, eller sådan noget, ud i siderne. Sæt dem op her. 1s og 1s. Og nogle gange laver folk også så stibelte linjer for at antyde, at de der to molekylorbitaler er dannet som lineare kombinationer ud fra de der atomorbitaler. Så de der stibelte linjer er egentlig bare antyde, at de to har været med i den lineare kombination for at lave det der eller det der molekylorbital. Mere antyder det ikke. Og så får man en, som har lavere energi, og en, som har højere energi. Men hvis den base bliver lidt større, så begynder den en lille smule at blive usikker, hvordan det ser ud. Og før jeg går til næste molekyl, holder vi lige en pause.